Nå, så vi kommer til dagens sidste kamp, og husk nu, første mål vinder. Eller, de vinder ikke, fordi der er ikke nogen vinder her. Jeg skal lave et sindssygt kasse, fru Jasmine, men du kommer til at elske mig efter, mig. Husk det. Fair play er first. Torben, kan du ikke bare lige holde din kæft? Det er rigtigt til, når du åbner munden, faktisk. På den der fløjt op i din næse, fløjt nu, forstår du? Okay, Mathias, husk du, hvad vi har aftalt. Du lader bare skrue et kasse for Jasmine, og så beskytter jeg dig i frikvitteret fremover. Okay. Spil bold! Hallo, kom! Mathias, hvor er det skidt pludselig? Vi kan ikke se det, jo! Nej, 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 det gør han ikke, det der. Hold kæft, en kasse, Ibrahim. Ellers skal jeg sige Ibrahimovic. Wow, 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 wow.